Mit navn det er Kenneth Madsen, og jeg vil i dag gerne fortælle lidt omkring nakkesmerter i forhold til stilletidende arbejde. Meget af det, jeg ser på mit arbejde, det er et problem med det, der hedder lungernes tilhæftningspunkt, når vi snakker nakkesmerter. Det er nemlig sådan, at i nakken der har vi 7 nakkehvirvler, hvoraf de 2 nederste fungerer som det, jeg kalder en indvendig knærække. Det er en form for tilhæftningspunkt for den øverste del af vores lunger. Så I skal simpelthen forestille jer, at lungerne de har sådan en lille tip for oven. Og den her tip den sidder fast ind på den 6. nakkehvirvel og den 7. nakkehvirvel og så det øverste ribben. Hvis I husker på det, så tænk over, at ved stillesiddende arbejde, der vil der typisk ske det, at der vil ske kompression af den forreste del af brystkassen her. Typisk fordi, at det vi laver, det foregår foran os. Så den her bevægelse, mange timer i streg, kan altså godt skabe noget stivhed ind omkring ribbenene her. Og den stivhed, den kan godt sætte sig ind omkring vores lungevæv, altså lungerne simpelthen ikke kan bevæge sig optimalt. Hvis det sker, så kan der godt ske et øget træk i lungerne nedadrettet. Og det vil så betyde, at den her tilhæftningspunkt op i nakken skal holde imod det træk, der kommer ned fra lungerne af. Og det vil typisk betyde, at man falder en lille smule frem i hovedet på den her måde her. Og det kan altså vanskeligt gøre det at holde en tilbagestående holdning. Det kan gøre det rigtig, rigtig vanskeligt. Så hvis man har problemer med at sidde oprejst, uden at hovedet falder frem i den her stilling, så kan det altså være på grund af den her stivhed ned fra lungerne af, og den her tilhæftning op på den nederste del af nakken.